Været. Eller hvad fanden. Ja, det fungerede også, tror jeg. Ja. Nå, så kan vi godt spille igen. Okay. Så komplet. Hvis man er ude... Farvel, Pernille. Fordi... Fordi giver du at gøre noget? Hvad? Fordi gør ind på din stream, ikke? Eller ind på din dashboard. Ja. Tryk redigering eller editing, eller hvad den hedder, ikke? Giver du mig add mig til din dashboard, så? Nej. Kom nu. Nej. Så adder jeg mig, er det også dig? Okay. Det er bare fordi, at så kan jeg sidde ind på din dashboard, i stedet for at sidde ind på din, din stream. Det er fordi, jeg har din gamle. Jeg har stadig din gamle profiler. Det er fedt. Jeg har lige tilføjet det. Okay, sådan der, fordi jeg kan nemlig sidde herinde. Det var lidt nemmere, synes jeg. Det er bare, jeg har en ekstra skærm, så. Så må jeg læse chatten, hvis der er noget. Jeg har mobil også. Okay. Det var hvad spiller vi som? Jeg er ikke 20 sekunder, den skal lige fange forbindelse igen. Det okay. Fuck lige helt op det der. Ja, jeg er klar som normalt. Ja, det, vi kan godt spille den anden, hvis vi kan det. Ja, det kan vi godt. Jeg har kun pistol på hver gang, så. Jeg har kun varme sol. Ja, fuck det. Okay, så gør vi bare det. Custom... Åh, oh, shit. Det er simpelthen krassigt, det der. Nu er det så allerede 4-5 viewers inden. Jeg skal lige sidde og holde lidt øje med det. Jeg skal holde øje. Zuckerblit. I din høj. Kommer der god sådan en stream. Nu skulle jeg dække og fortælle alle folk, at de skal komme på en stream. Ja. Ej, jeg streamer det ikke. Det er nu. Bare være sådan. Kommer jeg på sådan en pip. Jeg skal høre. Fuck min la høj. Nu skulle jeg dække og fortælle alle. Åh, det er lækkert. Lækkert det. Det er ikke stream, tror jeg. Jeg må ikke der teasing på serverne. Fuck, det er lidt langt om noget. Og jeg har lige en ice her. Yeah, baby. Godt, det kommer til at lede lidt underligt nu. Hvorfor? Hvor er det hele ice her? Jeg ved ikke hvorfor, jeg kan godt lide drikke en fucking kop. Du må altså drikke... Den der lyder med. Du må altså drikke også bare ud af den der fucking... Pap. Pap tynde der. Pap tynde. Jeg kan godt lide den der vodka, den står bare fucking prøv på load. Ind på dashboardet, det var underligt. Det er lidt træls, at der ikke er koop i South Park, så skulle vi spille det sådan nogle fucking sjovt. Fucking godt spil. Men det er der ikke. Nej. Sæt. Fuck. Okay. Er du inde? Der er lidt. Ja, der er en lille smule mørkt. Jeg tror, jeg er ved anden bunker. Ja, jeg er ved anden... Ja. Er det mørkt? Ja, det er i hvert fald aften. Jeg siger det sådan. Okay, loading map nu. Map loading. Preparing for gaming. Så, nu har jeg fundet en midtkit, så går jeg ud. Jeg kan så ikke se en skid i det her mørke her. Åh, hold nu. Må lige opfatte lidt for streamen, ikke også? Jeg er helt inde i enden. Må lige opfatte lidt for streamen. Jeg er fucking møg. Jeg er helt inde ved udgangen.
I løbet med udgangen? Hvad for en udgang? Den vi plejer at gå i, vel? Altså, næsten. Den... Jeg er næsten lige ved siden af dig, så. Prøv lige... Ej, det skal jeg nok ikke. Kan du høre nogen, der skyder? Ja. Jeg kommer og henter med den port, der er agt, ja. Åh, derhen er du. Okay. Åh, helvede. Ja, du kan jo bare se det på... Ja, det her er jeg. Er dig? Ja. I dine øje. Jeg kan lige svinge her, der bam, der var han. Det er slet ikke så specielt, som vi andre sådan her. Det er godt, jeg er skabt med. Prøv se her, jeg godt der også. Det der, det der ved træet, der er der et hul. Nå, ja. Det er ikke så specielt, som vi andre sådan nogle fucking aber. Og så løber lige en gang imellem. Jeg ved ikke engang, hvordan det er, det kører, hvis du er inde. Ja, min spil, det kører fucking 40 frames, eller? Nå, for jeg ved sgu ikke, hvor mit det kører. Du er ikke nogen på, du er ligeglad. Det kører sikkert bare 20. Ej. Hvad var det her? Jeg kan prøve bare lige at sætte mig ind. Hvad har du dit på, Kjellå? Mellem eller sådan noget? Ja, og så noget af det på low. Nej, jeg kan lige prøve den her. Det gav det sgu ikke noget meget bedre. Ja, hvordan ser kvalitetus ud? Fint nok, jeg kan kun se det igennem sådan en lille vindue. Det kommer til at se røv ud, så lige der, ikke? Oh my fucking god. Hvad så? Mit spil, når jeg laver om på nogle ting, så scaler mit, altså mit... Jeg så lige at fucking spil op. Der er nogen her. Nice til dig, det skal jeg gøre. Og den der tror jeg. Det var nogle gange, så fucker mit spil op. Med hvordan den scaler mit våben. Jeg vil så fucking dør vi. Lige ham. Jamen foran tror jeg der. Hvor er du henne? Hvor er busken til højre for dig? Jeg tror han er om foran. Babushka. Jeg kan sgu ikke se ham. Han er tæt på. Og jeg skal slå en fis. Du må ikke grine sådan noget. Han er her foran det 100 der. Han... Det var han var. Er du... Mig ved væggen. Der er andet derovre. Jeg vil gerne væk herfra. Jeg er bange. Lad os komme ud mod til lejligheden, så leger vi med dem derovre. I'm scared. Jeg spørger, hvad er lagt til? Ja. Det bliver lidt mere farligt. Der har vi mist. Og den her! Skal vi sige, de er to i stedet for? Okay. Det kan vi godt sige. Ej, jeg er fucking døde. Jeg har ikke nogen mids, men min karakter er fucking færdig, mand. Jeg havde en bandit, what the fuck. Fucking skidt, hvis du spiller med sådan nogle lortepistoler. Fuck, hvad er for en lort? Det er ikke min kære, så han dør. Det er kraftigt med at snyde, det der. Jeg er for blød, jeg er for blød. Så har du skudt dem begge to? I hvert fald den ene af dem. Fedt. Sådan noget ingen har overlevet. Han har ikke på alt muligt. Så kan man være nede af ham der. Fuck, du har ikke tænkt mig liv tilbage. Hvad er det, jeg siger?
Håber på, han har noget godt, ham der. Har du skudt dem begge to? Det ved jeg sgu ikke. Jeg ligger bare i ham der ting der for oh tigger. Der var sgu der fucking... Der var sgu der en body lige ved siden af ham der, til højre. Hvorfor har han ikke nogen... Der lå en krop til venstre også, og du ligger den til højre i øjne nu. Ja. Der ligger også en til venstre, tror jeg. Og tag akorn og så bare løbe i. Jamen, jeg kan ikke løbe. Og dit liv der på 9, tror jeg. Jamen, jeg kan ikke gøre noget. Blip, blip, jeg er færdig. Blip, blip. Jeg fik ham på en af dem. Jeg fik begge to. Ja. Ja, det tror jeg nok, du gjorde. Vi kan lige se, om du har du fik 17 XP, what? Det var så skadet flere steder, som der var, ja. Nå, men vi skal vel næsten have noget Night Vision med ind. Jeg skal formentlig min Night Vision med ind. Jeg kan godt klare mig ud lige nu. Jamen, så klarer vi os uden. Jeg kan godt klare mig ud, jeg ved ikke med dig. Fuck det, så gør jeg det også uden. Altså, jeg er ligeglad. Customs. Jeg har... Oh my god, næste det er også ham pistol, jeg kommer ind med. Det skal jeg. Jeg har lommelugter med en. Lommelugter? Ja, eller flashlight med en shotgun. Fedt. Oh, kom du med en? Ja. Nu vil jeg gerne. Nu vil jeg komme til at trykke really fast. Ja. Det skulle jeg helst gerne. Der stod bare den joint game, eller joining game. Står der også mig lige nu. Jeg nåede lige at trykke på joint. Jeg trykkede Y, og så joined den bare game. Men der stod, at gruppen den startede spillet, eller banen. Du kan prøve at se det nu. Jeg trykker bare ready før det her. Jeg tjekker, om du er en. Jeg plejer altid at tjekke, at dit navn er under mit, før jeg trykker ind. Jeg er sådan en god dag. Må så godt komme den der patch i dag. Jeg er inde. Det er også waiting server til. Der er nogen, der skyder. Oh my god. Jeg er om bagved. Kan du høre, om der skyder med pistolen? Ja, det er dig derovre ved den der, ikke? Over ved den, jo. Jo, okay, det er der. Der var også en anden våben her eller sådan. Det var ikke kun en håndstol. Jeg har hørt, det er noget, der skød meget fucking hurtigere end en håndstol. Der var en håndstol og en anden zone. Okay. Fordi der ellers var det der literally bullshit, der kunne skyde så hurtigt med en håndstol der. Det sagde bare... Jeg ikke været herovre, tror jeg ikke. Eller måske jeg har det. Fuck, jeg tror, det sad en person der. Det er bare nogle skraldespande. Jeg er så lidt bange nu. Jeg kommer op. Jeg går ned. Er du færdig? Ja, jeg mangler bare tasken derinde. Jeg kan ikke, der er nogen tæt på. Den har bare, man. Er der en løber? Ja, ja. Hvor nok. Der var ikke en skid, det der, for du ikke tog tæt. Nej, der var ikke. Jeg har ikke tjekket den. Nej, det var... Det var også bare sjovt. Hvad er det? Hvad er det? Det var mig, der hoppede. Hva? Hvad er det? Jeg fandt dig. Hvad fandt du? Det var en sejlende så. Nej, det var et eller andet mærkeligt. Sådan et stykke foran. Skal vi løbe over og tage de der biler over til venstre? Åh, okay, det ved jeg godt, hvad det er for et. Det er KM4'en, du kan se det andet. Det er ikke, hvad det hedder. Det må også have været dust cover eller en art. Bare fast på, han var tæt herpå. Virkelig tæt herpå.
skyder vi ham bare, hvis han kommer tæt på. Yes. Jeg ikke over fucking syg ham. Så kan du med SS. Gør man bare ikke, hvis man kasser ham. Ikke en skid i den her. VSS, boom. Ikke en skid i den her. Jeg tror, han har været her. På ærlig. Han var pænt tæt herpå. Jeg går rundt om torken den anden vej. Og det er sådan, at du det er bare han er bare langt bagud i streamen, mand. Aha. Hvor er vi henne lige nu ved dig? På streamen? Ja. Du er på vej mod den der, det her stykke, det jeg går over nu. Du er på den... Jeg er nu er du på den der. Det er mig, der åbner først døren nu, herude til. What the fuck? Det er fordi jeg kører mobilnet lige nu for ikke at tage internettet nettet. Internettet. Babushka. I din ahoy. Boom. Fuck sound, han lige blokker lidt. Hvad er chancen egentlig for, at man kommer ind på den samme server igen? Det ved jeg ikke. Har ikke rigtig undersøgt det. Okay, silencer. Det er egentlig fucking tydeligt, om der er en silencer på. Jeg gider altså ikke, når de streamsniper. Så er også for dårlig. Det larmer jo rigtig meget. Der er en heroppe. En og en anden der. Der er to heroppe. Ja. Det er 100. Men jeg kan være heldig, at jeg kommer ind på samme server. Igen. Jeg synes, man skal hurtigt rimelig langt op for at se. Jeg tror ikke, de er her. Nej, de er længere fremme. Fuck, det bliver mørkere og mørkere, mand. Kan kraften med se mindre og mindre i det her spil? Det er jeg bange for, det er den der silencer. Eller den der er jeg ikke bange for. Eller den der skyder jeg bare. Jeg kan på med at gå den der vej. Oh, shit, mand. Okay, jeg er bange. Okay, jeg er bange. Se, det der græs der, det ligner bare, jeg kom så tæt på, at det ligner en funktion på siden af mig. Jeg er fucking ikke til at fucking se noget, mand. Sådan er det at være noob. Det er fordi, du ikke har nattet over hende. Ser du noget? Jeg troede lige, jeg så en inde i bussen derinde, men det er bare... Det er lige bare en person, der står sigt ned i jorden. Vi gør det fucking også. Men det er bare et hul. Ja, det er et hul. Det er fucking formlet som en person. Ja, det er fucking fake, fucking det der. Person, men det var det, jeg lige tænkte. Det er fucking fake, det der, mand. Hvad er du bange for? Stoffer. Han er faktisk ikke så meget af det. Look her. Han er en person. Kravl. Læg dig ned, når det er. Fucking ligeglad. Det er sikkert fucking, det er sikkert fucking, det er sikkert. Jeg kigger i hans lommer. Der er muligt lort i.
Det kan jeg godt se. Bænke er også nice. Tag du, vil du have en maske eller mig? Tag den. Bare tag den. Tag en elefant ud. Tag briller. Nå, det kunne jeg godt se. Ej, øv! Det er lidt træls, at det er lidt et gamer, men der får det. Der har altså været nogle af det under. Ej, det ligger bare en død person her for sjov. Ja, han ligger bare lige så over. Skal vi ikke rundt om lejlene så for? Eller var det den der vej? Jeg tror lige, jeg vil tjekke her, om der er noget. Bare lige tjekke ud på vejen, der får det altid er fucking 5 skabs. Hvis han har nok en, så har han sgu da nok flere, tror jeg. Så render vi bare efter mig og tager deres loot. Lige med tiden bare bum bum. Bum. Der kommer en lille nærbolle ud af min numse. Let's get over here. Jeg synes ikke, det ser vi bare. Hold det. Jeg skal bare lige hurtigt over. Jeg skal fandme ikke stå på den her. Det er helt enkelt, helt sikkert. Det er nærmere ikke særlig meget, det her. Nej. Hvorfor fordi man ikke kan se en skid, altså? Jeg kan sagtens se noget. Jeg kan simpelthen se dig. Jeg vil ikke kunne se 5, hvor der pæs. Jeg kan se nogle busser. Ja, dem kan jeg godt se. Vi ligner som en bolsje, når vi gør. Nå, I ligner høje. Nej! Og se hold! Jo, no. Se på hvem de ligger heroppe. Måske er det samme inde i. Den har været i gang i 20 minutter. Hvor længe kan du overhovedet se det? Har jeg siddet ved chanken. Men chanken får vi andet sammen. Når den er halvanden time, eller hvad? Ja, en time og mange minutter. Det var her omkring, ikke? Det tror jeg ikke, vi er. Jeg kan fandme ikke se noget. Det de var her omkring, ikke? Ja. Skal være, de, jo, de var lige på den her bakke her. Han skulle ligge lige her, så. Ja. Hvor skal vi hen af? Jeg kan ikke se en skid. Den var du bedst. Jo. Jeg kan aldrig fandme sagtens her nu. Ja, undskyld. Jeg kan se 10 på dig bedst. Ja, det var deroppe, det var. Ja. Det var her, jeg døde. Og deroppe, jeg nakkede. Men det var bare buska. Så du bare igennem der. Du var is, lige nu, du er. Åh, oh, var det ikke det rigtige sted? Nej. Åh, oh, for helvede. Vi kommer alt meget ud, det åbner. Du er syg rundt, du er. Hvor meget mister du lige? Meget. Meget. Man får bare sådan lidt ondt i øjnene, at man skal se, at man skal fokusere så meget. Ja. Ikke noget. Okay, han er her omkring. Jeg håber, han har flash, eller jeg håber, han ikke har flash hejle på. Skyd så igen. Kom så. Skyd så igen. Problemet er, han har sikkert sådan... Nå, det er i bakken et eller andet sted. Han har sikkert sådan en klamme vind med sig med sin hånd, klamme håndstolen. Hvor løber du lige nu, eller går og slister du? Jeg går mellem hastighed, siger jeg. Det kan være, at de er på vej ud og safe, så ikke vi nakken. Ja.
Så lige er sikker på, hvor fuck er du? Over ved den hvide bil. Okay. Og der. Mit lort er klar. Der! Han er over i hjørnet derovre. Kan du se det? Ja. Hvad skal du have efter? Nu har han ikke ramt dig, for han er fremme for at skyde dig også. Rammer ikke. Han var der i helvede til. Vi kan godt ramme så langt her, Thomas. Hva? Vi skyder, vi kan godt ramme så langt. Nej. Jeg kravler lidt tættere på ham. Skal jeg flække ham? Kravler du? Fucking flæk ham nu! Au, jeg er ramt. Jeg fik ham, tror jeg. Er han død? Tror jeg. Jeg tror, jeg fik ham. Vent lige. Der er en mere. Ja, ja. Hvor fuck lå han ind til den? Min næste, den klør sådan lidt. Nice. Og der du er der. Hvor fuck var han anden? Han skulle gerne ligge herovre, jeg ved ikke også. Hvor fuck, man kan åbne den der. What the fuck, jeg kan ikke se ham. Okay, han ligger der i hjørnet. Okay, jeg tager en shotgun. Det var ham, der havde AK'en. Skal bare lige finde skuden, han har. Jeg tager homzonen, eller tager du den? Det kan godt være, at AK'en, jeg har dem, fordi at den ligger i tasken, eller min Og der ligger en håndtog her, fucking sejnes håndtog. Men tak, det. Vil du have skuden, eller? Ja, tak. Det ligger der på jorden. Vi skal nok tage ud nu. Hvorhenne? Fucking, lige foran næsen på dig. Lige der. Der. Og så er der måske en anden, der trillet ned på det. Der er to der. Vi skal væk herfra. Kan jeg åbne den her backpack og smide tingene ind i? Ja, åbne dem så og smide dem ind i, hvis det er. Jeg kan ikke smide noget ind i den. Ind i backpacken. Ja. Hold. Hvorfor helvede kan jeg ikke det? Det er fordi, du skal gøre det på sådan en anden måde. Hvad mangler du, hvis du skal carry? Skuddene. Hvad for nogle skud? Jeg vil gerne væk herfra. Det er et meget usikker sted. Ej, hvor du græder. Nej, men det er ikke, jeg græder ikke, jeg... Nu fucking smider du dem alle sammen. Nej, jeg prøver ved lige, hvor der er skud i. Jamen, hvis... Men jamen, så... Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kan få lov til at... fuck den der kniv der, mand. Sådan der. Hallo. Så er det væk. Så er det bare run the forest out of you, man. Okay. Død. Jeg tager lige en ting. Ja. Det var ham der, ikke? Det var 100 p. ham der. Bare tage hans ting og være klar til at blive videre. Er vi klar? Ja, 2 sekunder. Ja, har du bare sendt en ekstra gun eller hvad? Ja, jeg har 2 guns på mig. Okay, så løber vi bare. Kom. Du vil ikke have den? Nej, jeg kan ikke carry den. Det er derfor, jeg spurgte dig. Jeg har desværre heller ikke plads til den. Jeg har AK'en på mig i stedet for. Jeg har ikke nogen plads. Fuck, det skal løbe bare. Det skal bare videre. Det værste er, at der kunne sidde nogen herinde. Der er åben. Jeg kan ikke se det. Tjekker jeg? Ja, jeg tjekker. Der er ikke nogen. Hold under, jo. Så vil den her væk. Okay, den lyser til fucker stadig væk. Yeah. Fuck, man. Fuck, han var dårlig til at ramme. Ja. Og det var en dag, en fucking spiller. Ja, det var så. Fordi jeg fik 8000 XP ja. For det der. 4. Ej, fuck, jeg tænkte ikke over det der, men jeg har ikke en taske lige.
Han var i level 31 til 50. Men jeg skulle have strippet den der. Jeg fik en fucking... Den der, du så i... hvad hedder han... Frankes video, ikke? Den der Sun Time Total, den fik jeg en af. Nice. Yes. Sådan noget, når du stjæler mit loot. Det er derfor, jeg ikke kunne lægge noget i den. Jeg kunne ikke se de ting, der var i hans taske. Nå. Du kan altså godt åbne dem, og så åbne jamen dem. Jamen det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke se tingene. Jeg havde åbnet den og åbnet den taske, men jeg kunne ikke se tingene, der var i den. Nå, okay. Du får ikke at søge til noget. Ja, det tror jeg. Okay. Okay, klar nok. Det var lidt scary at stå der, synes jeg. Ja, tak. Især når du bare stod bare og pøvlede med de fucking magasiner. Jamen det var fordi, jeg gerne ville have dem sammen med så mange af dem, jeg nu lige kunne. Ja, ja, ja. Jeg synes bare, det virker lidt farligt, men okay, vi kommer ud i live. Så det er vel fint nok. Det tænker jeg. Nu er det bare brugt så fuck meget tid på alt det her, og så lige om lidt til reset eller i morgen eller sådan noget, whatever. Det løber næste uges tid i hvert fald. Forhåbentlig der. Det er i hvert fald, hvad de siger. Syngen. Ham der cleaner gør, og ham der, vi har set nogle gange. Mm. Han er fucking developer. Han har sagt, eller han er næste developer, tror jeg, men... han har sagt inden for de... Han sagde godt nok, at det ville være i dag eller i morgen. For det sagde han i går. Men hvis de fjernede det post eller sådan noget, så jeg ved ikke. Hvorfor har han taget det der bagstykke af den? Fordi at det er penge værd. Der er ingen grund til, at måske var det den silence, vi kunne høre, fordi at håndpistolen... Det kan jeg sgu godt være. Meget lort. Men vi har mange bugshots. Jeg har... Jeg er nok ved at have 180 eller sådan noget. I hvert fald. Og så er også en del. Jeg vil gerne vide, hvornår det resetter præcis, fordi jeg kan godt begynde at brænde alt mit gear af. Ja, det kunne være lækker. Lige for at vide sådan, om en time eller to, så resetter det, så er det bare en, der sparer. Fucking go crazy, man. Bare yoga. Mm-hmm. Fik jeg sgu lidt ting i min inventory af det der. Skal ind og sælge noget. Jeg sælger lige noget, jeg lige ved at finde noget af. Og lige vi kom ud i live, det var lidt under det rute, vi tog. Der var 17.000 der. Nice. Det skal nok blive godt med spillet, det kommer ud. Når lootet det ikke resetter mere. Fordi lige nu er sådan lidt ligeglad med, hvad jeg har, men det er stadig ikke fedt at have noget. Klar igen i hvert fald. Jeg kan bare ikke se en skid, så overvej, om jeg skal se mit Night Vision med ind. Jeg vil bare ikke gøre det til dig. Jeg synes bare, at jeg har været for uheldig, så...
Jeg ved ikke, om man sagde, det er dit night vision. Ej, jeg gider heller ikke miste lige nu. Ikke med de våben, vi har. Du skal nå. Hvor fuck kan man ikke unload den her? Lige så jeg kan unload den igen. Tag den der vest ud. Så finder man en ny vest derinden. Okay, så tror jeg, vi er klar. Skud simpelthen. Okay, så tager vi lige den der af, fordi at ingen grund til at have det her med ind. Okay, jeg er klar. Hold op. Yes. Bare factory igen. Factory? Nej, ikke factory, sorry. Ikke factory, sorry. Customs, det var meget sagt. Man får gode XP at skyde af højere spillere. Ja, det skal jeg love for. Det er lidt træls, at der ikke er sådan et... Hvad skal man sige? Sådan et pointsystem, som der er i Infestation, sådan noget med, at du er god eller ond. Ja, det var nice. Fordi lad os nu sige, at du lader være med at skyde dem, du faktisk er i klan med sådan USAG, ikke? Mm. Så lad os nu sige, at du kun skyder BS, for eksempel. Så vil du få plus, fordi at du udkører den anden klan. Men du udkører din egen. Det vil faktisk være smart nok. Det vil også bare gøre det lidt folk, at de skal arbejde alle folk sammen. Okay. Jeg spawner nemlig de her to kasser. Jeg ved sgu ikke lige, hvor fanden... De to gasser, der er lige kigget efter. Ja, han er allerede. Er du allerede her? Ja. Hej. Wow. Ja, det er faktisk... Jeg er bare... Okay, jeg åbner den der dør der. Det tager jeg at få ud af. Du kan bare se, at det her lyser, ikke var? Jeg står herinde. Jeg blinker. Hej, cool. Hvem er røget ved den? Nej, den larmer. Den lugter. Hvor er du henne? Kom på. Okay. Er der derinde nu? Ja, jeg lyser her. Lad os bare gå døren op. Yes. Er der ikke nogen, der kommer og leger med os nu? Buffe! Hvad fanden det? Granat! Granata! Jeg har ikke taget tasken herop til dig. Jeg løber ud og tager den udenfor. Ja, ja. Jeg tager lige tasken herop. Det var sygt dejligt, hvis vi får nogle flere med, der spiller det her. Jeg kan bare spille sådan 5 personer sammen med dem. Flashlight, hvad fuck bruger jeg dem egentlig? Prøver den bare på din shotgun, hvis det er, den passer på. Du kan finde meget i den der. Det gør den ikke, de passer ikke så. Nå. Jo. Hvad fanden passer de så på? Det ved jeg ikke, prøv at inspekte dem. Jeg vil fandme en morfin eller en... Jeg skal ikke være den passer på. Der kommer noget nu. Jeg lukker lige døren, der er jo bare et lort på den. Hvor er den? Jeg tager den. Oj,
en container. Der kommer en sprint imod dig. Ja, der løber lige der nu. Jeg fandt fandme meget lort der. Hold da, det er ikke med i, eller hvad? Nej. Okay. Jeg kigger ikke lige på det. Nå, skal vi gå til de to andre? Ja, der var jeg over, jeg tager dem. Nå. Eller, men jeg har ikke taget noget. Nej, nej. Jeg er spawnt derovre. Det passer meget, meget godt med, at vi får to her, ikke? Mm. Så får vi to herover. Ja, en hver. Så får vi den ned i, ned i vandet dernede, eller hvis vi tager den der ude ved, ved teltet. Og så passer med, at jeg kan få den sidste. Ved du ikke noget der? Nej. Åh, oh, det var. Og så passer det med, at jeg kan få den aller sidste, du ved, der hvor vi skød ham der den anden. Ja, ja. Så har vi alle sammen fået tre hver. Eller begge to. Ja. Alle tre hver. Så det er bare RNG op til RNG King, at om vi så får noget loot. Ja. Det plejer vi som regel, det kan være. Og jeg fik en masse ødelagte pistoler. Jeg kan godt finde, at jeg kunne finde et ødelagt asfalt stykke. Det kunne være crisp. Der var kun et mount her. Hvis der er ikke skidt at passe på den der lortesøt, kan du var ikke med i eller hvad? Nej. Den er dum. Den er dum. Ja. Det er altså også meget dybt spil. Hva? Fuck. Dit spil er mørk, men på lige så godt, what the fuck? Jeg synes bare, jeg så en flash derovre ved over train, ikke? Ja, ja, men det er bare, at den forsvinder, når man kommer tættere på. Gør noget? Ligesom, der var lys derovre. Ja, det synes jeg også, men så forsvandt det længere, jeg løb, så tænkte jeg nok. Jeg lagde bare en bug, ligesom sidste gang. Eller så får de en granat lige i smasken. Hvad er sådan en? Har du ikke lidt, eller hvad? Ja. For du skal bare fucking gå i dækken, jeg finder mig. Så lige min kat til kuglen, så. Ja, skal jeg nok. Du smider dem, så jeg ikke bliver flinset. Jeg tror godt, du skal regne med, at du ved, når jeg kan granater. Granater! Fine ho! Hvad er det, du bare går på det hegn, der er det? Fuck, tør du sådan noget pis? Fuck, det lagget gør. Okay, lige nu kan jeg ikke se et 5 på dig, pisse. Skal du sgu ikke være ked af, det kan jeg sgu ikke. Det er derfor, jeg overvejer Night Vision med en, fordi du har altså en kæmpe fordel. Mhm, men det er også en kæmpe regning, hvis du ikke får den igen. Det er det, vi gør. Jeg ved jeg godt, men det er den der chance, der det er lige sådan der... Ah. Ja, jeg lærte, at man skal gå stille og roligt op ad her. Er du sådan noget? Nej, jeg tror ikke, der er nogen. Ikke noget, ikke? Han er særlig sjovt, ikke? Og det er bare... Lige med at sige det bare bum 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 bum. Ja, så står der. Og det værste er, at han kan se os, før vi kan se ham. Ja, for vi rykker os. Jeg kan ikke se en skid her i skoven. Jeg kan sagtens se noget. Men skaft, de ser ikke så godt. Ej, men de ser rimelig godt. Også selvom det er mørkt. Ja, de kan godt se noget, men jeg bare... Når jeg har spillet på overfang med dem, så er de bare set dårligere. Jeg tror stadig ikke, de ser bedre end mig her lige nu. Ja, det kan godt være. Men sådan nok som din skærmer. Fuck, jeg troede kraften lige der var en. Hvad så? Tager du det der? Det kan jeg godt. Hvor tror du, der var en? Lige foran mig.
Asmel, kom så. Ej. Kan man overhovedet finde våben i dem der? Ja, jeg tror godt, du kan finde stykker af våben. Jeg tror bare, du skal være heldig. Jeg var et andet magasin, der jeg ikke kunne tage. Jeg kan det. Det er jo godt tage. Jeg kan bare ikke have det. Var du inde i husene? Nej, det... Det er blevet for risky, eller synes du? Det er sandt, når det er mørkt. Ja. Jeg ved ikke, vil du derind? Nej, jeg har ikke brug for at komme derind. Jeg har ikke brug for at offre mit liv. Åh, oh, jeg ser en. Inde i huset. Inde i fucking huset. Kan se, det er liste, ikke også? Kan se det der vindue, lige frem, der jeg sidder og kigger, ikke også? Åh, ja, ja. Jeg så om det der. Okay, måske han ser det også, jeg ved det ikke. Måske er en nightvision på, eller sådan noget. Han render rundt den med flashlight-gerne. Det kan jeg ikke rigtig se. Vi skal væk, kom. Jeg tror ikke, jeg bare sætte os over til trappen, vente på, han kommer ud. Hvis han kommer ud den vej, selvfølgelig. Tror jeg, han gør. Ja, døren er åben og lukket. Det kan jeg sgu ikke se. Den er åben, der ikke er. Nej, den bugger. Han er kommet ind af foran den. Han har skudt alle sammen, sikkert. Fuck ham. Skal vi vente lidt? Lad os fuck ham videre. Jeg kan nemlig ikke... Bare... Der er en russe herovre et eller andet sted. Det er lidt af pisse, vi er herude. Okay. Jeg tror, han er med væggen her. Han er lige ved siden af os et eller andet sted. Vi skal bare væk. Jeg har ikke smidt angrebet her. Og jeg går sidelæns, baglæns og kigger den der vej for at sørge for at... Det gør jeg fandme også. Jeg har malet mig helt overhejende. Det gør jeg også, så jeg ikke noget. Det er nærmest svært at spille eller noget. Det er nærmest værre end en fucking gyserspil her. Jeg tror godt, vi kan trappe lidt op i hastigheden. Jeg tror bare, vi lige skal ligge lige og lege her først. Vi har lidt døde i går med fuld gear på. Jamen, han kommer bare stormen ud, jamen skyder han os bare os begge to. Det ved jeg ikke, hvad det er. Fuck, han var tæt på ham der. Mangler bare lige en kasse mere. Ja, vi mangler bare et point, og kom forbi et point. Det sidste point, det er tanken, det er det værste, synes jeg. Det er det værste. Ja, hvis der er en, ikke, så fucking, jeg løber bare. Prøv at gøre det lige så stille. Og så hvis han ser os, så skyder efter os, så løber jeg. Jeg fører fucking bare, jeg kaster mig hånden ind, så løber vi bare. Så er det bare pray, at han ikke rammer os. Fordi de bliver rimelig bange for hånden, når jeg sætter op, så. Nå, hvad synes du? Ja. Det lyder godt nok også mærkeligt at blive det. Ah. Det er ikke noget, vi er bange af. Det er ikke meget stille her. Shit, man. Det er ikke sjovt. Bare den lorte. Okay, der er der nogen her. Vi skal bare videre. Han er bag os et eller andet sted. Ja. Bare følg en mur eller så. Jeg kan slet ikke finde noget snart. Vi er jo hegnet her. Ja, da. Vi skal bare videre. Hvor kan jeg lytte, om der er nogen her? Der er en lige der, der er en lige der. Lige ved bilen, kan du se det? Lige der, i foran mig. Jeg kan godt høre ham. Han går ud mod. Det er en player. Nej. Er det? Det tror jeg, den måde han bevæger sig på. Han står med bilen, kan du det der? Vi prøver at lave noget sjov. Og kaste den i den. Hvad? Rører hovedet ikke langt nok. Vi skal virkelig være bra. Er du klar?
Ja. Kom. Han er foran. Løb! Hey! Løb! Løb! Jeg løber! Nej! Døde du? Nej. Han ramte mig. Ramte mig. Tror jeg. Vil du have den sidste kasse? Jeg kan ikke se en skid. Vil du have den sidste kasse? To sekunder. To sekunder, han ramte mig. Der er skur af anden. Mit venstre ben er fucked. Jeg har en morfin injection. Mit venstre ben er færdig. Vil du have den der morfin injection eller? Ja, bare lige, hvis du har en. Jeg smider den der. Jeg kan godt se den. Hvad fanden er den? Den ligger her. Lige der. Fuck, jeg kan ikke stoppe blødningen. Nej, vi skal have stået. Vil du have den sidste kubber, eller hvad? Jeg kan ikke bruge den der. Nej, jeg kan ikke. Okay, lad os bare jeg kan ikke løbe mere. Så jeg løber ind og tager den, eller hvad? Nu har jeg ondt i hovedet. Fuck. Ja, ja, fuck det. Bare løb. Prøv lige. Jeg tror, det er med min tanken. Jeg kan ikke se en 10 på det pis. Ja, jeg kan ikke løbe. Ej, nu har jeg også ondt i min arm. Fuck. Ej, så kan jeg ikke lade det on silence. Hvad gør vi? Det ved jeg ikke eller andet. Altså, vi er 10.000 hver dag, den der. Total. Ja. At jeg dør. Dør du, bror? Ja, det tror jeg. Sådan er du. Ja. Det går i forvejen. Eller skal jeg? Alting, han bliver ved med at bløde helt vildt, min karakter. Lad os bare komme afsted. Okay. Lige. Så kommer jeg ind og så fucking færdig. Åh, læk. Ja. Ja, det gør du meget. Den går over broen nu. Ja. Hvorfor er det til mig, der fucking skal rammes? Så hårdt. Åh, jeg har så også blevet ramt rigtig mange gange. Ja, jeg synes altid, når jeg bliver ramt, ikke også? Ja, ja. Så dør jeg tit og ofte bare. Jeg skal nok vente på dig. Jeg skal altså lige huskække, men jeg skal altså ikke nyde noget. Jeg skal altså ikke nyde nogen fest. Den er ikke åben. Det kan jeg godt se. Er du ved den? Ja, jeg er ved den. Åben. Jeg har åbnet den. Der er ikke nogen andre. Jeg går igennem huset nu. Jeg står hernede. Venter på dig. Ja, for ej. Se når du er inde ved lungen, eller du brænder. Jeg går op igennem græsset lige om 3 sekunder. Så er min nød. Det kan jeg godt høre dig bedre. Du er på vej inde ved lungen nu, ikke? Jo, jeg er på vej ned. Okay, jeg kommer lige hen hurtigt. Hør mig. Hør til mig. Kan vi ikke gøre det der? Den fucker ikke mere. Det er helt mørkt nu. Er det ja. Nå. Nu er det så ikke mørkt mere efter du skød. What the fuck? Nu lyser det igen. Ja. Ja, det kan jeg godt se. Det gør noget med mig, det der. What the fuck? Fuck, man. Min kæreste har fucked der. Jeps.